Men det store spørgsmål, der stadig står tilbage, er, var det virkelig en abe? Og så til indland. De nyeste tal fra Danmarks Statistik viser, at 250 milliarder mennesker har søgt ind på medievidenskab på SDU, og I er de udvalgte. På vegne af TV2 Nyhederne, der ønsker jeg jer alle sammen et top-tunet fagligt internat. Til ære for jer og for mig selv, her kommer Westlife. Held og lykke på medievidenskab. She's 5'10" and cat suit and bendy light.